de er seje, de kører rundt på motorcykel og er en gruppe. De er nok... Ja, de er seje. Hvad jeg synes om dem? Jamen, man kan jo kun synes, at det er nogle rigtig trælse typer. Eller hvad? Altså, det er frygteligt. De er frygtelige. Jeg synes, han er en pæn ældre herre. Jamen, jeg synes, han er ret lækker, og så er han en god skuespiller. Og så drikker han en masse kaffe. Ej, men jeg synes, at han er meget sød. Ham har jeg ikke særlig meget tillid til. Der er nok ikke nogen, der er større trussel for verdensfreden i øjeblikket, tror jeg ikke. Jeg synes, at han er en lille smule opblæst, at han er også en lille smule morsom, og så er han lidt skræmmende, fordi han har så meget magt, som han har. Jeg synes, han er en rigtig farlig mand. Ham er jeg faktisk ikke sikker på, at jeg vil købe en brugt bil af. Jeg ved ikke, om det er. Den er meget lille og indskrunket, og den ser ikke særlig lækker ud. Det er en Ferrari i forklædning. 59. Det er svært. 115.